Du gør en kæmpe forskel, når du træder til med hjertelungeredning og en hjertestarter i forhold til en person, der har fået hjertestop. Men du kan ikke klare hele behandlingen selv. Det er vigtigt, at der kommer professionel hjælp. Derfor skal du huske at alarmere, så ambulancen kan komme hurtigt frem. Hvis du er alene, så skal du ringe 112, når du har konstateret, at personen er bevidstløs og der ikke er en normal vejrtrækning. Hvis der er andre til stede, så beder du selvfølgelig en anden om at ringe 112, mens du går i gang med hjertelungeredning. Det kan være en hjælp for dig at slå højttalerfunktionen på din telefon til og lægge telefonen ved siden af, så du kan høre, hvad vagtcentralen siger. Husk, at vagtcentralen hjælper dig igennem hele forløbet.